Jeg synes, jeg kender Lasse igennem en del år efterhånden i DSU-sammenhæng og i det politiske arbejde, der er i Horsens Kommune. Der kender jeg Lasse som en yderst konstruktiv, fleksibel socialdemokrat, der kan være med til at sætte nogle dagsordener, som jeg rent faktisk synes er lidt spændende, både i forhold til EU, men så sandelig også i forhold til de påvirkninger, vi som samfund har i forhold til det her kæmpestore fællesskab. På den måde så har jeg nu mødt ham og oplevet ham flere steder som en ung, energisk politiker, der sætter dagsordner, men så sandelig også skal føre sine mål ud i livet. Og det synes jeg må være vigtigt, og jeg synes rent faktisk også, at ungdommen har plads i EU. Og derfor synes jeg, at vi skal støtte Lasse hele vejen igennem her i Horsens Kommune.